sammen, velkommen til den her video. I dag så vil jeg vise, hvordan man ser sådan her. Så jeg skriver lige indtil vi er kommet over til pistolbutikken. Så vi ses lige lidt. Så nu er jeg nået over til den. Men jeg starter lige med at finde andet tøj, så jeg kan vise jer det. Det er kun bluse, der er her. Tror jeg, det er sådan det er. Nå, men så mødes vi lige, når jeg er kommet over i en tøjbutik. Så nu ser jeg anderledes ud, så vi mødes bare inde i pistolbutikken igen. Undskyld det, jeg skulle I ikke alligevel. Jeg glemte det lige. I skal gå herind igen. I skal gå herind. Undskyld dig. Der skrev til mig. Og så jeg skriver lige indtil jeg har fundet det. Så tager jeg så denne her. Ikke? Og så går jeg herud udenfor, så vi mødes bare. Nu mødes vi bare, når jeg er kommet til pistolbutikken. Vi ses lige lidt. Så når jeg simpelthen nået ind i pistolbutikken, så går man herhen til denne her. Og så tror man på den her sådan nogle par gange. Og så går man ud, så har man den så her. Så går man herover, køber den. Så har man den her på. Og så går man over og køber en eller anden af de her slags her. Hvad I nu vælger. Men jeg vælger den her. Og så går jeg herind, og så går jeg i parachute. Så er den her. Så går jeg lige herhen igen. For at få den på. Igen. Så bliver jeg bare ved med at trykke igen. Og så har jeg den så på. Og jeg er lige røget til at gemme den, hvor den kan ikke huske det. Så har du kun hovedet på, eller hjelmen på og sådan noget. Sådan. Nå. Men det er i hvert fald sådan, der. Tusind tak fordi I gad at se med. Husk at smide et like og alt det der. Så vi ses. Håber I kunne følge med det jeg gjorde. Så vi ses. Vel. Sorry, jeg kan ikke lige få den slukket. Undskyld, jeg kunne ikke lige få den slukket. Undskyld. Tusind tak fordi I gad at se med. Husk at smide et like og alt det der, som jeg har sagt. Så vi ses.